Frederik Skram, det bliver til 0-0 i dag på udebane i Fredericia. Du holder clean sheet. Hvad var det for en oplevelse? Nå, men jeg synes måske meget færre resultat, hvis man kigger på, hvilke chancer der bliver skabt for begge hold. Vi bliver aldrig sådan 100% farlige. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, fordi i den foregående kampe, der har vi kreeret mange chancer, og det gjorde vi ikke helt på samme måde i dag. Så det var sådan lidt to hold, der aldrig rigtig blev farlige, men så kan man samtidig på den anden side så se, at det er også to gode defensiv. Jeg synes, vi gør det fantastisk godt dernede og clear mange ting og gør det meget enkelt. Så det skal man også huske at kigge på den anden side og se, at det var positivt. I forhold til første halvleg, så blev især kommunikationen bedre i anden halvleg, hvilket det til. Var det også sådan, du oplevede? Nej, jeg ved ikke, om kommunikationen blev bedre. Jeg synes, der var mere snak i anden halvleg måske. Vi ville lidt mere i anden halvleg, end vi ville i første halvleg. Men det er selvfølgelig ikke godt nok, at vi ikke er der i første halvleg. Og vi mangler den der fandelige voldskæde, som vi havde mod Tisted. Og det er et eller andet sted noget, der burde være der, men okay. Vi prøvede så godt vi kunne nu engang, og så må vi være glade for dine point. Hvad betyder det mentalt for truppen, at I holder ud også til sidst i kampen? Der har været nogle situationer tidligere på sæsonen, hvor der måske var gået mål ind der til sidst. Jamen, Rasmus nævnte den lige ind i omklædningsrummet, at vi skal være glade for, at vi ikke går over og taber sådan en kamp. Det kan man typisk godt gøre, især når jeg synes, vi var mere dominerende, end de var at vi var mere dominerende end anden halvleg, end de var. Og så man får sådan et uheldigt mål imod sig. Så det var positivt, at vi holder dem for det, og så må man sige, så er det meget færre resultat. Så på den måde så kan vi være tilfreds, men selvfølgelig altid tjener at vinde. Ja, næste kamp det er så allerede på lørdag, hvor vi skal slutte til Esbjerg. Hvad bliver det for nogle dage her at skulle lade op til næste kamp? Det bliver ganske normalt, tror jeg. Der er selvfølgelig fokus på, at der måske er lidt trætte stænger, og vi er også ved at komme sidst hen på sæsonen, så det er selvfølgelig fokus på, men det bliver selvfølgelig en svær opgave. De ligger med i toppen, og de vil selvfølgelig rigtig, rigtig gerne vinde, og de har nogle rigtig gode offensive profiler, som kan skabe meget selv på egen hånd, så vi skal lade op til den kamp, og vi skal gøre os kloge på, hvad det er, Esbjerg er god til.